fod til. Så må lige lade nøjes med Classico i første omgang. Mens trappeåden den bliver lavet. Så er der kommet 2 målmænd op på mod Rana. Og jeg kan ikke forstå ret meget af den siger. Det går fint. Og så har vi Morten Café herude på scenen. Og det er en helt levering. Ja, der er så næsten ingen mænd i år. Det er jo lidt sørgeligt, men vi håber så på at få noget regn op på fjeldene af, som kan få i hvert fald vand til at stige cirka en meters længde. Ja, så er vi på vej op igen, efter et par ture i statsbåden. Har vi nået fået rækket trappeåden op med silikone og ekstra bundbrædder og forhøjninger og prøver at være meget skånsomt med den. Så nu skulle der meget gerne køre. Så, og vejret, som I kan se, det er lige som det skal være. En flot hånd, blå himmel. Så den skal jeg videre. Og det der sidder med lidt vinterplads. Det er jo en første tur her med trappeåden. Rigtig godt. Ja, så er det fredag i dag, og det har regnet lidt i nat, og skyerne hænger lidt tungt nede på fjeldet, men der er kommet farve i vandet fra regnen, der er løbet ned igennem skrogene og ned i elven, så vi er lidt mere optimistiske i dag, og vejret ser jo forholdsvis godt ud. Det går vores båd så derimod ikke. Har indtaget en del vand i løbet af sidste døgn. Men den skal bare øses. Vi har regnet ud af cirka en 20 liter i timen, når vi sidder i den. Så det er jo sådan cirka 2 gange i timen, der skal øses, så er den tom igen. Og så har vi vores 2 norske viner, der står nederst. Ligger over på øen. Fisker. Og Peter har en spand med. Gør det lidt hurtigere øs. Nu virker det. Det er sådan et bål, det er. Ja, nedefra og op. Jeg har 2 ruller, har jeg haft her. Det er gang i bålet, så vi får ristede pølser. Og her kan man så lige en lille laks der. På rundt 800 gram. Ja, så holdt vi lige fiskefri i går, fordi det regnede lidt. Tog lige en enkelt tur i konformdags, og så begyndte det at regne. Så der har ellers regnet hele natten. Og det betyder så, at der virkelig er kommet vand i elven. Så den store svære sten, den er næsten dækket. Der er lige 10 cm tilbage, så en 2,5 meters vand er der kommet. Det er koldt nu. Ja, det er det godt nok. Jeg lige kommet over fra en tur her 11:30. Der ligger dukken ellers hen over marken. Og så solen der står og skinner op på skyerne. Solen der så går ned bag fjeldet. Så efter i dag skulle det så gerne være lørdag.
at starte ud med den første tur i hammer og regnvejr. Nu er klokken 11:30 om aftenen på tredje turen. Faktisk er rigtig godt vejr. Det er lidt koldt i vejret, men stadig ingen laks. Og så står vi her med den første, men absolut ikke den første laks, eller største laks, men taget på Sens bådeplads. Så ja, så går jeg herop, Peter. Jeg kan ikke mere. Nå, du kan ikke mere? Nej, den er betydeligt større end de andre. Ja, så kan se. Går vi ud igen her. Det er søndag klokken 9:30. Og vandet har været steget kraftigt, og nu godt på vej ned igen. Se, der står en pind i vandkanten, 9 meter op. Der var en eftermiddags. Og så op lige til venstre for stolen. Og meter bagved. Der står der en vandpind. Og det er altså, den er faldet på et halvt døgn. Der står kraftigt også. Ja, så endelig på næst sidste dagen. Prøv lige at tage den lidt op, Peter. En laks på en 3 kiloen. Fisk. Taget på Smuk fisk. På Vegam. Lige nede på lige foran revet. Det var bare skide godt. Så nu vil vi godt gå i seng. Ja, så er det slut for i dag. Ja, så er det sidste dagen.